Særligt i den offentlige sektor skal vi være opmærksomme på, at krænkelsesproblematikker både kan være relateret til det interne på arbejdspladsen, altså krænkelser, som handler om krænkelser mellem kollegaer, mellem ledere og medarbejdere, eller fra medarbejdere til ledere. På den anden side har vi typisk i den offentlige sektor også et risikoforhold, som er, at vi er ude og møde borgere i samfundet, som kan være i vanskeligheder, eller som på anden måde er i situationer, som gør, at de kan reagere på særlige måder, som vi kan opleve som grænseoverskridende, eller en uønsket seksuel opmærksomhed eller andet. Det er sådan, når vi taler om arbejdsmiljøloven, at man kan ikke acceptere krænkelser som et arbejdsvilkår på en arbejdsplads. Når det gælder det eksterne ud mod borgerne, så er man som arbejdsgiver har man et ansvar for at forebygge, at de her krænkelsesproblematikker sker. Det vil sige, at man skal som medarbejder være godt klædt på fagligt til at kunne håndtere problematikker, som knytter sig til uønsket opmærksomhed. Man skal have god ledelsesopbakning og ledelsesstøtte. Der skal være nogle klare politikker og retningslinjer for, hvordan man arbejder. Det kan være, at der skal være noget supervision eller andet, hvis man arbejder inden for et særligt område. Når man oplever uønsket seksuel opmærksomhed ude blandt borgere, så skal vi være opmærksom på, at så kan man blive ramt af en følelse af, at det er mig, der har ansvaret som fagperson for, at den her relation er god. Det er mig, der har ansvaret for, at vedkommende har det godt. Og ofte er det sådan, at mennesker i omsorgsjob, de har en meget stor tolerance og et meget stort overskud til andre mennesker. Så når de oplever de her problematikker, kan de også rette problematikken indad mod dem selv. Det er ikke tilstrækkeligt at sige pyt og acceptere, at de her ting foregår. Det er meget bedre at tage det op i faglige fora og få talt om det, men det er klart, det forudsætter et miljø, som gør, at vi kan tale sammen om det. Der er nogen, der skal facilitere den dialog og sætte rammerne for, at det er okay at tale om utilstrækkelighedsfølelser i arbejdet. Det er okay at tale om, at vi har et stort omsorgselement i arbejdet, som kan gøre, at vi sætter nogle af de her problematikker i baggrunden. Når det gælder de indre linjer, så er det også sådan, at vi kan komme til at sige pyt, eller jeg tager mig ikke af det, eller det er også fordi han eller hun er sådan, og det skal vi også bare leve med. Men når vi ser ind på arbejdspladsen, så kan de her problematikker jo rejse sig fra en leder til en medarbejder, altså at en leder udviser en adfærd, som medarbejderen oplever er grænseoverskridende. I den situation er der et alvorligt forhold, fordi der er tale om en asymmetrisk magtbalance, hvor lederen har en særlig magt i organisationen, som gør, at det kan være vanskeligt for medarbejderen at gribe ind og sige fra, uden fare for eller en bekymring for, at der kan komme senere sanktioner. Så hvad enten vi kigger ind i krænkelsesproblematikken fra et indre perspektiv ind på arbejdspladsen og de dynamikker, der foregår der, eller udad mod borgerne, så ligger der en særlig forpligtelse fra os alle sammen i og til at forebygge og tage ansvar for, at vi arbejder med at forebygge de her problematikker. Så her vil jeg blot anbefale, at man taler om det, man gerne vil have, og så siger man også, hvad der er uacceptabelt. I den dialog sker der en læring. Det skal der gerne gøre. Og det kan man jo aktivere på forskellige måder ved at indgå i en dialog sammen om det, men at normer, retningslinjer og spilleregler, værdier for arbejdet, at de bliver meget tydelige rammesat ved indgåelse af samarbejder, men også løbende, at det tages op, og at det meget gerne skal tages op af nogle af dem, som har det øverste ansvar for det sociale arbejdsmiljø.